Hej, der kommer lige en lille qigong-serie, så I kan se lidt om, hvad qigong er, og hvis I lige trænger til at skabe lidt ro i jer selv, eller lige til lidt udstrækning, så bare kig med, og så følg mig, hvis I har lyst. Man starter med at stå med skulderbredde mellem fødderne, let bøjet knæ, lænden er lidt tippet ind under, og så bare afslappet stå med hænderne oven på hinanden her på et energicenter, der hedder Danchen. Så lige stå her og mærk, at man falder helt til ro ved bare at stå. Så langsomt fører vi hænderne ned her, rundt. Vender håndfladerne, så de vender opad i skulderhøjde. Og før dem langsomt ned foran jer. Med albuerne først. Så ned. Roter håndfladerne rundt. Så de vender opad i skulderhøjde. Før dem op over jer her, uden at løfte skuldrene. Og langsomt ned foran. Så kommer i skulderhøjde her, så sænker vi lidt ned knæene. Fører armene op, let bøjet. Vender håndfladerne udad. Synker ned i knæ, samtidig med armene føres ned. Rejser op igen. Stille og rolige bevægelser. Og armene går ned. Synker I ned i knæ. Og armene går op. Rejser I op igen. Og bevægelsen sker med lige ryg her, så ikke noget med buk frem. Man går lige op og ned. Og i første omgang skal I ikke tænke på åndedrættet. Det skal bare foregå helt af sig selv. Næste gang vi fører armene op, der roterer vi dem rundt, så håndfladerne vender ind imod hinanden i skulderhøjde. Åbner brystet. Synker igen ned benene. Armene er ikke helt stræk. Stræk altid let bøjede arme og let bøjede ben.
have en fornemmelse af, at I står i vand og trækker armene igennem vandet. Langsomme bevægelser. Når vi kommer ned her, så fører I hænderne op og håndfladerne opad. Og når de når ansigtshøjde, roterer I rundt og strækker jer opad. Igen med lidt bøjede arme. Kigger op på hænderne. Vender dem om. Fører dem langsomt ned igen. Fører dem om på lænden. Kigger op. Bukker jer forover. Eller bagover. For et dejligt stræk til brystet og i lænden. Bukker jeg forover. Lad hænderne føres ned langs benene. Ned til fødderne. Og her hænger I bare lidt med strakte ben. Men stadigvæk let bøjet i knæet. Ret op igen. Før hænderne op. Stille og roligt med håndfladerne opad. Vender dem. Og strækker jer op. Fører dem ned igen. Og igen om i lænden. Kigger op, samtidig med at I skyder hofterne frem. Bukker jer tilbage. Bukker jer frem. Og hænderne glider ned af benene. Hænger lidt for et stræk i baglårene. Retter op. Tag gerne flere, hvis I har lyst. Og vi slutter af med den vi startede med. Bring chi to den chin. Det var det. Jeg håber, I vil prøve, og så få en fornemmelse af, hvordan det er at lave Qigong.